Den populære udlægning af, hvad der sker den 31. oktober 1517 i byen Wittenberg i Tyskland, følger nogenlunde det samme mønster. I make bold because it is my duty to serve you and to... Desillusioneret over kirkens stadig mere omfattende salg af afladsbreve, slår professoren og munken Martin Luther 95 teser imod afladshandel op her på døren til Slotskirken i Wittenberg. Begivenhederne, der følger, kender vi i dag som reformationen. For at forstå, hvorfor 95 teser mod afladshandlen kunne ende med at splitte kirken, så er man nødt til at forstå baggrunden. Og baggrunden er Europa i middelalderen. Her er livet både fattigt, brutalt og frem for alt kort. Sygdomme tager livet af en tredjedel af alle børn, inden de fylder 5 år, og gennemsnitsalderen er ikke meget over 40. Frygten for døden og hvad der sker med sjælen efter døden fylder det meste. Kirken, ja, den vil gerne hjælpe folk, så de kan dø med ro i sindet. Men det bliver også en frygt, som kirken kan udnytte via et omfattende bodssakramente, som består af 3 dele. For at komme ind i himlen skal man for det første skrifte. For det andet skal man modtage syndernes forladelse af en præst. Derved undgår man den evige straf i helvede. Og for det tredje skal resten af boden sones gennem bønner og i skærsilden. Og det er netop omkring forestillingen om denne rensende ild, at afladsbrevene kommer ind i billedet. Johan Tetzel var den, der fik lov til at få ansvaret for afladshandlen i Tyskland. Og det gjorde han meget, meget dygtigt. Han var god til PR, så han udpenslede, hvad der kunne ske, hvis man ikke købte afladsbreve, og hvordan man kunne blive befriet for alverdens pinsler og trængsler i skærsilden, hvis man købte et afladsbrev. Afladskræmmeren Tetzel har som alle gode købmænd et stærkt reklameslogan. When a coin in the coffer rings, a soul from purgatory springs. Altså, når pengene i kisten klinger, straks sjælen ud af skærsilden springer. Med andre ord, et rigtig godt tilbud. Køb et afladsbrev, slip for skærsilden og få direkte adgang til himmeriget. Da Luther i oktober 1517 slår de 95 teser op på kirkedøren, er han ikke imod ideen om aflad som sådan, men han er imod den praksis, der har udviklet sig omkring afladssystemet. For det første, så mener han, at tanken med afladsbrevene, salg af afladsbrevene, betyder, at man kommer til at lægge fokus det forkerte sted. Man kommer til at lægge fokus på, at man undgår straffen, frem for at lægge fokus på den side af boden, der drejer sig om at forbedre en som kristent menneske. Han er også uenig i den måde, kirken forvalter sin rolle på. Og med det mener Luther, at det aldrig nogensinde kan være kirkens rolle at tilgive mennesket. Det er kun Gud, der kan det, og kirkens eneste rolle er at fortælle netop det til mennesket. Og det tredje punkt, som er et problem, det er den økonomisering af Guds forhold, som ligger i afladstanken. At man ved at betale en lille smule, kan få en stor gevinst. Where did you get this? Jüterbog. I bought it in the church. It's just paper, Anna. These words mean nothing. You must put your trust in God's love. Save your money. Afladshandlen har gjort forholdet mellem mennesker og Gud til et rent handelsforhold. Og det Luther vil med sine teser, er at indlede en akademisk diskussion om kirkens misbrug af afladssystemet. Men sådan går det ikke. Året efter bliver han indkaldt til forhør med kardinal Cajetan, som er udsendt fra Rom, for nu skal man have styr på denne uregerlige munk fra Wittenberg, som sætter sig op imod kirken. Og den historie slutter jo, kan man sige, i 1521, da Luther på rigsdagen i Worms må sige: Here I stand. I can do no other. Hverken Bibelen eller fornuften har kunnet overbevise Luther om, at teserne er forkerte. Så han bliver stående og nægter at tilbagekalde dem. Og sådan starter reformationen for alvor. Man kan diskutere, om Luther var revolutionær. Man kan sige, at det han fandt ud af som professor og som læser af Bibelen, blev revolutionært. Fordi kirken ikke var til sinds at lade sig ændre. Kirken gør, hvad den kan for at lukke munden på Luther. Og havde han ikke haft Frederik den Vise i ryggen, som synes godt om sin nye professor i Wittenberg, så var reformationen måske endt allerede her.